spiller kørselsrugby, fordi det er kampsport i en kørestol. Det er handicapidrættens sådan svar på amerikansk fodbold. Så det er kontaktsporter, der sker noget. Hvordan er jeres sammenhold her? Fantastisk. Ja, helt vildt. Altså, vi elsker at have hinanden, men når det kommer til stykket uden for banen, så kan vi ikke undvære hinanden. Så vi har et godt sammenhold i vores klub. Også uden for træningstiderne. Og især ham, den grønne nummer 7, det er faktisk den værste. Okay. Ja. Jeg har engang lært reglerne af nummer 7. Jeg lærte det på en broklap i Sverige. 1 mål mere end de andre. Og alt er tilladt, så længe dommer ikke ser det. Og det handler ikke om at vinde, det handler om at vinde stort. Jamen, det allerbedste, det er jo, at der er kontant afregning, ikke? Altså, hvis du følger spillet, du forstår og placerer det rigtigt på banen, så får du succes med det samme. Så det er sådan, der er kontant afregning på alle måder. Hvis du laver fejl, så får du ingen mål. Hvis du gør det godt, så får du en scoring. Og det gælder jo for hele holdet hele vejen rundt, så det er en fed sport. Hvor længe vil du så blive ved med at spille? Altid. Lige så længe jeg kan. Ellers må jeg have en hjælper, der kan skubbe rundt på banen. Så længe jeg kan i hvert fald. Men det er også en publikumsvenlig sport. Man skal bare altid holde med ham, der har bolden. Og så handler det ikke om at vinde, det handler om at vinde stort.